tror jeg faktisk måske gør. Eller sådan, ja, jeg tror godt, den kan flytte sig, men jeg tror ikke, det gør noget. Ja. Om den kan det, og jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror ikke, at den kan vandre så langt. Nej, jeg tror ikke, det er sådan, at man skal være bange for, den ender nede ved foden. Nej. Kan en p-stav eller en spiral forsvinde eller vandre rundt i kroppen? Og det kan den ikke. Er den lagt, bliver den der. Jeg tror, det gør ondt i den første stykke tid, og så tror jeg ikke, man kan mærke det. Ja, det gør det. Det har jeg ikke prøvet. Det er en af mine klassekammerater, der har prøvet det. Det må nok... Jeg tror, hun sagde, at det gik ondt, ja. Det er selvfølgelig lidt ondt at få lagt en spiral op, men det er faktisk sådan, at selv kvinder, der aldrig nogensinde har været gravide eller har født børn, kan få lagt en spiral op. Det er en god idé at tage lidt smertestillende, inden man får lagt spiralen op. Men normalt gør det ikke mere ondt at få lagt en spiral op, end for eksempel at få en piercing eller en tatovering. Årsagen til, at unge kvinder ikke får spiraler, tror jeg er, at de er bange for at få lagt en spiral op. Der er også nogle myter om, at kvinder, der ikke har født børn, ikke kan få en spiral. At der ikke skulle være plads til den, det er der. At det skulle gøre meget ondt eller mere ondt, når man får lagt den op, når man ikke har født. Det er ikke rigtigt. Ja, det gør jeg, men man går ikke, altså, man stiger ikke i vægt af at tage p-piller. Det er først, når man tager det væk. Nej, det tror jeg bare ikke. Jeg har ikke oplevet det. Nej, jeg har ikke, eller jo. Tager man 1000 kvinder og giver dem p-piller, og tager man 1000 kvinder, som der ikke spiser p-piller, så viser det sig, at dem, der tager p-piller, de tager lige så meget på og taber sig lige så meget som dem, som ikke tager p-piller. Man skulle ikke gøre det over månedvis. Så vil det tage skade, helt sikkert. Men jeg ved ikke, hvad for nogen skade. Jeg tror ikke, det er farligt at udskyde menstruationen flere gange, eller én gang, men jeg tror flere gange, så tror jeg ikke, det er sundt. Jeg tror, det tror jeg ikke kommer så godt af. I længere tid, så tror jeg ikke, det er nogen god idé i hvert fald. Og udskyde det? Jeg tror ikke, det er farligt. Ja, det er det ikke. Kvinder er faktisk ikke lavet til at have menstruationer i oldtiden. I gamle dage, der var det sådan, at kvinderne slet ikke fik menstruationer. De blev gravide, ammede, havde ikke menstruation, og så blev de gravide og ammede igen. Og sådan blev det ved, og fik aldrig nogensinde menstruationer. Det er simpelthen ikke farligt at udskyde sine menstruationer eller lade være at have menstruationer.